Her kommer vores video ud i havet, hvor vi fordyber os i problemer og løsninger. Forurening. Havene modtager store mængder forurening fra landbrug, industri, skibsfart og affald. Plastforurening er særligt bekymrende og påvirker marine livsformer på forskellige niveauer af fødekæden. Ødelæggelsen af kystområder, koralrev og havgræsenge og mangroveskov truer levesteder for marinearter og reducerer biodiversiteten. Mange fiskebestande er overudnyttet, hvilket truer deres levedygtighed og kan føre til kollaps af fiskebestande og økosystemer. Havene absorberer store mængder overskyllende varme fra atmosfæren, hvilket fører til stigninger i havtemperatur i surhedsgrad. Dette har alvorlige konsekvenser for marine økosystemer, herunder koraller, havgræs og fiskearter. Stigende niveauer af kuldioxid i atmosfæren absorberes af havene, hvilket fører til en stigning i surhedsgrad, hvilket kan påvirke marine organismer som kalkskaller, koraller eller skalddyr. Her kommer der nogle interviews. Synes du, man kan gøre bedre for at have sådan en bedre liv i havet? Godt spørgsmål. Lad være med alt det olie og udnyttelse. Hvad synes du, man kan gøre bedre, som livet i havet det bliver bedre? Og der er jo mange ting, man kan lave. Der er nogle Bundsmåler for det vigtige. Stop alt forurening, landbrug, udladning og så videre. Hvad synes du om, der er nogle fiskere, der snyder med en større motor på bådene? Også der kunne man sagtens gøre en masse, hvis man vil. Altså, vi kender jo alt det hele derhjemme. Det er bare at lave lov og det kan vi sagtens gøre. Ja, tak for din mening. Hvad hedder du? Jeg hedder Birgitte. Og hvad arbejder du? Jeg arbejder på Kunstmuseet. Okay. Hvad er din mening om livet i havet, eller havet generelt? Min mening om livet i havet? Altså, det er jo noget, der fascinerer mig, og så lytter jeg jo til de historier, som er ærgerlige lige nu, om iltsvind, og at der er mange arter, der uddør, især sådan kystnære ting, sådan noget. Jeg forestiller mig, at vi kan gøre noget ved. Jeg kan ikke sige, at jeg gør noget selv, faktisk aktivt. Det kunne jeg egentlig godt tænke mig en idé til. Ja. Hvad så, hvordan synes du selv, du forbedrer det? Altså, hvad gør du i din hverdag for at sørge for, at der ikke sker så meget her? Jeg ved ikke, om jeg sådan... Altså, det har jeg måske næsten svaret på, at jeg nok i princippet ikke gør noget, men jeg samler affald med mine børn. Ikke lige i havet, men sådan i de naturområder, der er. Og taler med dem om det, så jeg forestiller mig, at jeg også påvirker dem i forhold til fremtiden. Har du så nogle idéer om, hvordan vi kan forbedre havet? Jeg har indtryk af, at landbruget betyder noget. At i forhold til, hvordan man bruger gang, når man kalder det giftstoffer eller forskellige gødningstyper, at det kan ændre noget. Så der er jo et kæmpe arbejde i gang lige nu med grønne træparte. Det kan man jo håbe, der kommer noget fornuftigt ud af. Ja. Jeg vil gerne betale mere for mine ting, hvis man stopper med at sprøjte. Det kan man måske sige, at jeg gør, at jeg næsten ikke kommer på købe klogt ind. Det var det, vi lærte om livet i havet og dets problemer, som for eksempel overfiskeri, forurening, klimaforandringer, tab af levesteder og havsyre, samt nogle personers holdninger og løsninger. Tak fordi I så med.